Denne film er optaget i perioden fra i dag, fredag den 3. april, hvor det også er langfredag i påsken, og til tirsdag den 7. april 2026, hvor vi besøger sommerhuset her ved Hasmark Strand på det nordlige Fyn, hvor vi har været en hel del gange efterhånden. Og ligesom vi plejer, skal vi selvfølgelig ud på lidt ture og udflugter, og vi skal også bare gå ture her i det smukke naturområde omkring sommerhuset. Det er italiener. Ja, skide godt. Han er temperamentsfuld. Det får vi se lige om et øjeblik, når proppen går af. Det var ikke så slemt. Så. Det er meget godt vejr lige nu. Jamen skål, måske. Velkommen til Hasmarken. Ja. Det er i dag blevet lørdag den 4. april 2026, og dermed vores anden dag her på Fyn. Og vi vil i dag køre vores obligatoriske tur ind til Odense by, som vi altid er på, når vi er her i sommerhuset. Og når vi har valgt dagen i dag, så er det fordi i går var det skærtorsdag, der var alle butikker lukket. I morgen der er det påskedag, og i overmorgen er det anden påskedag. Så dagen i dag er ligesom den eneste, hvor der er en chance for, at nogle af butikkerne måske har åbnet. Der er ikke så meget ved at gå rundt inde i Odense, hvis alt er lukket. Og det har regnet rigtig meget i nat, og det blæser en hel del i dag, men der skulle ikke komme noget regn i løbet af dagen i dag. Som altid har vi parkeret i parkeringshuset Filosoffen, der ligger tæt ved Odense Å, og tæt på det sted, hvor den centrale gågade starter, og hvor mange af de mindre gågader i gågadekvarteret har sit udspring. Og det er også herfra, at Odense Åfart sejler fra i sommerhalvåret, og som vi tidligere har været en tur med. Vi følger den centrale gågade frem til pladsen, hvor byens rådhus og domkirke ligger. Og her er der også en magasinforretning, som vi altid besøger, når vi er her.
Det er noget med Iran, de råber, så det er en eller anden Iran-demonstration åbenbart. Aha. وحشتناک اذانشون صبح به صبح اعلام میکنه و ما هنوز برنده و پیروز نشدیم. از اینه که من میگم På pladsen foran Odenses smukke italiensk inspirerede rådhus er der i dag en demonstration. Det er folk fra Iran, der bor i Danmark, som demonstrerer. På dette tidspunkt har USA og Israel indledt en krig mod Iran. Mange af de iranere, der bor i Danmark, har stadigvæk familiemedlemmer og bekendte i Iran, og er derfor meget utrygge over situationen. Om eftermiddagen er vi tilbage ved sommerhuset i Hasmark Strand igen. Og efter aftensmaden går vi en tur langs med stranden. Det er i dag søndag den 5. april 2026. Det er påskedag, så det er helligdag i dag. Der er i dag varslet et voldsomt stormvejr over Danmark. Det bliver værst i det nordlige Jylland, men det bliver meget blæsende i hele landet. Og derfor er det ikke rigtig vejret til
vandreture i naturen eller udendørsaktiviteter. Vi går nok en lille tur i området her på et tidspunkt. Men køre ud i en skov eller ud i naturområdet, det er nok ikke lige i dag, man vil gøre det. Og så har jeg selvfølgelig undersøgt med indendørsaktiviteter, men alle museer, udstillinger og den slags ting er lukket netop, fordi det er påskedag i dag. Så har vi tænkt, at man kunne tage til en påskegudstjeneste, og der er selvfølgelig masser af dem her til formiddag, men vi vil hellere gøre det i aften. Inde i Gråbrødre Kirke, som er en gammel klosterkirke inde i Odense, er der en påskegudstjeneste kl. 17, så det vil vi tage ind og besøge. Det er gået. Ja, Ja, det er meget glad, ja. Hvad? Ja. Det må da være helt... Men jeg kan se, at mange af de andre, de har sådan nogle stenfliser som gulv. Det er så flot. Vandet. Ja. Er det nogle sjove krusninger, der er på vandet, ikke? Jo. Redningskransen er røget ned. Ja, den ligger på stranden. Jeg tror, der er på Vesterhavet. Ja, over ved Vesterhavet, der er det helt galt i dag. Ja. I løbet af dagen klarer det mere op, men til gengæld bliver der endnu mere blæst og større bølger. Vi er nu kørt til Odense for at deltage i påskegudstjenesten i Gråbrødre Klosterkirke. Stedets historie går tilbage til 1279, hvor kongen Erik Klippinge skænkede sin kongsgård til franciskanermunkene, som på grund af deres klædedragt gik under navnet Gråbrødrene, og deraf navnet Gråbrødre Klosterkirke.
Det er blevet mandag den 6. april 2026. Det er dermed vores 4. dag her på Hasmark Strand på det nordlige Fyn. Og i dag der har vi tænkt os at køre ind og se Odense Kunstmuseum, Brandts Kunstmuseum. Det ligger inde i de gamle Brandts klædefabrik, inde i gågadekvarteret, inde i det centrale Odense. Og vi har været inde og gå tur der mange gange og gået forbi klædefabrikken mange gange og også siddet og fået kaffe nede i caféen. Men vi har aldrig været inde og se selve kunstudstillingen, fordi vi har altid været der i butikkernes åbningstid og vægtet det. Men det er et meget stort kunstmuseum i hele 5 etager, så det vil vi besøge i dag. Og så har vi planer om, at vi nok kører hjem i aften og slutter ferien her på Fyn på denne gang. Og meteorologerne lover også, at det voldsomme blæsevejr, der har været, skulle lægge sig næsten helt i løbet af dagen i dag. Vægmalerier. Der er sådan en rum. Og fuglebuer. Brandts klædefabrik startede her i Odense i midten af 1700-tallet. Og de forløbende 100 år voksede fabrikken så større og større og blev til en helt lille bydel i Odense. Det er dem der i Jamie Oliver over England. Ja, spækbrænder. I 1970'erne kæmpede fabrikken med stigende olie- og energipriser og mod fabrikker i udlandet, der kunne gøre det billigere. Og i 1977 må Brandts klædefabrik lukke sin produktion her på stedet. Igennem 1980'erne er der mange planer og idéer for, hvad man kan bruge fabrikkens hovedbygning til. Og den er også igennem en stor renoveringsproces. I 1987 flytter udstillingen for fotokunst permanent ind i de gamle fabriksbygninger. Men renoveringsprocessen og udbygning af udstillingslokalerne fortsætter de næste 20 år. På det tidspunkt, hvor vi besøger museet, er det samlede udstillingsareal oppe på 8.000 kvadratmeter. Vi starter med at tage elevatoren til toppen af bygningen, hvor der er en flot udsigt over hele Odense. Heroppe er det moderne kunst. Det er opbygget af brugsgenstande, som er sat sammen på en ny måde. Vi går en etage ned og kommer til særudstillingen, der hedder Den Fantastiske Bus, udført af den danske tegner, forfatter og billedkunstner Jakob Martin Strid. Den Fantastiske Bus er en børnebog med et meget fantasifuldt univers. Bogen kan købes i museets butik. Men bussen er også udstillet som en model, og alle originaltegningerne fra børnebogen kan ses på udstillingen. Der er omkring 80 originaltegninger i meget stort format, og med en kæmpe detaljerigdom, så man kan stå længe og betragte dem og opdage nye detaljer. På næste etage er der klassisk kunst, med mange flotte naturalistiske malerier. Flere af dem malet af den kendte danske guldaldermaler P.S. Krøyer. Og på udstillingen er der også et helt særligt Krøyer-maleri. Maleriet skildrer omkring 50 af tidens førende børs- og erhvervsmænd, der står i den store sal i Børsen i København. Udover at det er det største maleri, Krøyer har malet, så blev dette maleri nærmest landskendt den 14. april 2024. For der brændte Børsbygningen i København, og man så både på tv og på mange andre medier, hvordan det store maleri blev reddet ud af den brændende bygning i sidste øjeblik.
På næste etage er der en udstilling af nulevende svenske billedkunstnere, og de er alle kvinder. Jeg kan vældig godt lide det her, for jeg kan godt se tidshorisonten i den, der også så krigen og mørket, og at du fik ligesom hele fornemmelsen af foråret, og reparering, og skien er på vej ud. Kan du se skien? Ja. Og hun står med en serveringsbakke. Ja. Må endelig kan komme ud og få sin kaffe. Og en masse blomster. Ja. Og birktræer. Smukt. Vi har været hele museet igennem og er tilbage i stueetagen igen. Vi besøger caféen, inden vi kører tilbage til sommerhuset. Vores påskeferie er også ved at være slut for denne gang, og vi har haft nogle rigtig dejlige dage her på Fyn.